Hej så alle sammen, og velkommen til. I dag der sidder vi inde på Freakville Prison. I dag der har jeg nogle planer, vi skal have gennemført. Og det er det her, for eksempel, vi skal over have solgt en hel lille Netherworld sukker. Dog er det ikke så meget værd. Men jeg har en sukkerfarm hernede, på grund af, at jeg vil gerne have achievement, som er sådan høst 500 sukker eller sådan noget. Så det er derfor, jeg har den her farm. Men i hvert fald, det er planen, at vi skal have solgt det her, og hvis vi lige sniger os herind, herinde om bagved, så har vi det her, som vi skal have solgt, som vi går jo hen med bagefter, tænker jeg. Men det er i hvert fald planen, så jeg tænker, at vi tager det her på, og så tænker jeg, at vi skal bare smutte over og få solgt det, tænker jeg. Men i hvert fald, der er ingen vagter. Oj, der kom en vagt på. No. Okay, vi løber lige herhen. Der kom lige en vagt på. Hvad er chancen, seriøst? Okay, vi løber lige herover. Tag lige ad af. Okay, det håber vi ikke sker igen. Men der er lige kommet en vagt på, lige da jeg skulle til at optage det her. Det er ikke lige det bedste tidspunkt, når vi skal over og sælge brød i hvert fald. Men i hvert fald, det er lige nu er klokken 12, og jeg har læseferie lige nu. Så det er derfor, der ikke er særlig mange der online. Så ved I det. Men i hvert fald, hvis I gerne vil se mere Freakville, så smid med glæde gerne et like. Det motiverer mig i hvert fald. Og I må lige undskylde, min stemme er helt smadret. Men i hvert fald, vi er ved Villageren. Jeg ved ikke, hvordan man siger det der navn. Men i hvert fald, det skal sælges det her. Du får kun 1.000 ud af det. Man burde måske lige sætte prisen lidt op på Netherworld. Jeg ved ikke, hvor meget man får ud af sukker. Men jeg håber bare, det er lidt mere end Netherworld. Det er i hvert fald herovre. Og den er lige her. Vigtig shift-klik for at købe ting. Okay, her. Okay, man tjener meget mere på det her. Det er nu mindst noget. Lad os lige... Ej, what? Okay, clickbait. Nice. Jeg lige kigge for... Very nice. Okay, sådan der. Lad os lige få solgt det her. Jeg skal nok lige tage en slapper med klik. Jeg klikker ikke særlig hurtigt overhovedet. Men det synes vi. Så lad os lige tage det her gear ned. Og i hvert fald, jeg tænker, at måske i nogle af de næste videoer, der skal vi begynde på det der med bandet. Man kan få banden op i level 15 nu, hvilket betyder, at der er ikke nogen bander, som ligesom vil hjælpe de mindre bander, fordi de er godt i gang med ligesom også at selv kunne bande rank op. Okay, der den her min er bare helt tømt. Den får vi i hvert fald intet ud af. Og han er også læseferie. Men i hvert fald, jeg tænker, vi lige hurtigt smutter over og henter brødet, og så lige får holdt øje med, om BM egentlig taget åbner. Okay, der er åben nu for BM, så jeg er på vej over med det her brød. Og jeg håber seriøst, at jeg kan overleve. Jeg mistede den anden diamond set til en sindssyg dude. Okay, ham der er højsynlig. Han skal lige lade være med at flække mig. Okay, super. De løber herover. Kom nu. Jeg vil sindssygt gerne komme ned selv, men der er rigtig mange. Lad os se. Og tusind tak til ham der er swag gam eller sådan noget. Han har hjulpet en hel del med det her. Men vi står inde i ham, fordi det er vejen frem. Okay. Okay, jeg tror, jeg får nogle warnings i chatten. Men i hvert fald, vi får solgt det her super. Vi er oppe på 8 mil lige nu. Og det er endnu et tættere skridt på, at vi kommer op i friheden. Eller rank up til friheden, eller hvad man vil sige. Så i hvert fald, det glæder mig helt vildt meget til 1000. Så det bliver spændende, når vi kan få en familie og sådan noget. Vi har allerede penge derinde, så ja. Men i hvert fald, jeg tænker, vi smutter igennem portalen her,
Jeg håber seriøst, det kan stå camper. Okay. Men jeg tænker, vi hurtigt tager nogle keys, og så lige går over og gambler lidt. Jeg tænker, vi tager her. Vi tager lige 5. 5, det er fint. Og så skal vi nok også lige have noget mere kylling med. Kylling. Der var der noget. Men i hvert fald, hvis I har lyst til at se mere Freakville, så må I i hvert fald meget gerne smide et like. Det betyder rigtig meget. Og i hvert fald vise det til jeres venner. det får man da lidt tit, hvis man ser videoer. Men okay, lad os lige komme ind her. Sådan. Lad os køre de her poletter, og så tænker jeg, at vi slutter videoen af bagefter. Men i hvert fald, har I nogle fede idéer til, hvad jeg kan lave herinde? Så må I i hvert fald... den er vild. Så må I i hvert fald meget gerne sige det. Sige til. Og i hvert fald, så... så skal vi jo bare tjene penge. Og jeg tjener rigtig mange penge ved at bare tage OP, kit OP og konge. Og så bare bruge keysene. Det er hovedsageligt, hvorfor jeg har så mange penge. Gulle, han ligger vist på 3 mil. Jeg er ikke sikker, men jeg tænker, at vi bruger alle hans penge til at købe Blaze Rods. Og så måske se, om vi kan få ranket op i bande. Det vil være lækkert. Men lad os lige få kørt den her. Og så tænker jeg i hvert fald, tusind tak, fordi I gad så med. Smid gerne et kæmpe like, hvis I vil se mere. Undskyld, jeg har været så inaktiv på YouTube her, mens at eksamen har været her. Men ja, jeg har været lidt stresset og sådan noget. Men hvis I har lyst til at se mere, så smid i hvert fald et kæmpe like. Og har I nogen andre serier, I vil se mere i Tawny? Jeg får ikke super mange visninger på det. Måske er det, fordi jeg ikke er så aktiv. Eller fordi jeg er så inaktiv på YouTube. Men det ser jeg til i hvert fald. Tusind tak, fordi I gav os med. Smid gerne et kæmpe like, hvis I vil se mere. Freakville Prison. Og så ses vi selvfølgelig næste gang. Hej alle sammen.